Hej og velkommen til GamerGranny.dk. Hvis du kan lide det, jeg laver, og fortsat ønsker danske Fortnite-videoer, så like og subscribe. Husk at slå notifikationer til, så du ikke går glip af nye videoer. Hey! For at få Bobo Backpacken her i dag, så skal man spise et Legendary Loot som en Shadow. Og jeg har simpelthen valgt at flyve ned i Slurpy Swamp og så finde en fiskestang og så håbe, at jeg fanger en af de her Thermal Fish. Og så bagefter så begå selvmord og så gå ned og spise denne her Legendary Fish. Lad os lige prøve at kigge på en gang, hvordan det gik. Så er der en andet forsøg, en terminal fish, og så er det egentlig bare lige at få en masse træ at bygge sig op, og så hoppe ud og begå selvmord. Sådan her. Bum. Og så er det bare ned og finde min legendary fish, og så har man opfyldt denne her challenge med, at man skal spise legendary loot som en shadow. Og det giver selvfølgelig Bobo Backpacken. Jeg ønsker jer en rigtig god fornøjelse derude. Vi ses og hej.